Ja, kom herover. Nej, Kit for helvede. Ej! Det er så sjovt, når I skændes som et forhold. Stop, Mikkel, stop! Gider du slappe af? Stop. Helvede, du er syg i hovedet. Jeg gjorde ikke noget. Hvad skete der? Du er fucking syg i hovedet, din Jeg har ikke luder, gjort mand. noget. Jeg gjorde ikke noget. Den knækkede. Knækkede han den? Et filmbrød, mand. Hold din kæft, Gren. Det er der, du lige nu. Din luder, mand. Jeg gjorde ikke noget. Fucking svin, du er, mand. Jeg gjorde ikke noget. Kit, hjælp mig. Hvad skal jeg? Du er komplet syg i Tag den hovedet. hvide. Kit, kom herover. Det er ligesom et tisse i bukserne. Kom herover. Mikkel griner. Han slog sin hoved over. Jamen, nu griner han. Hold nu fast. Nå. Jeg har ikke gjort dig noget. Mikkel, nu holder du bare... Au! Allah! Nej, nu sidder det her fast. Må jeg se? Jeg gjorde altså ikke noget. Mikkel. Du har fået en rift i panden. Og så tuder han. Ja, men hvad kan jeg gøre for, mand? Jeg rører dig ikke engang. Kom. Kit, hvorfor gør du ikke, som jeg siger? Sådan. Nok fordi jeg ikke det er sådan der. Det er det. Fuck, forstår du ikke? Hvad laver du? Nu klapper det sammen. Ja. Hvad laver det der slattende ben? Au, jeg får rigtig ud af ham. Så. Jamen, hvem gider Så skal du... Ja, æderkoppebroer, mand? vi rengør det. Mikkel, Må jeg se din pande? ind og få plaster på, kom. Hold din kæft. Jeg gjorde det, han fik bare bordet i hovedet. Ja, fuck, tror du, jeg fik det i hovedet igen? Jeg gjorde ikke. Gider du godt lade være med at Flyt sparke dig mig? fra mig, mand. Gider du? Flyt dig Gider fra du? mig, mand. Fuck, jeg er mening. Det der. Åh, du skal ikke. Au! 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 Mikkel! Det er mit ben, Kom, Mikkel. Kit, vi skal nok hjælpe min mor. Kit, bare smid træskoven. Skal jeg sparke dig i hovedet? Skal jeg sparke dig i hovedet? Det er sjovt. Au! Giv mig lige min ene træsko. Jeg skal bare have træskoen. Jo. Får du ikke for plads?